Der er lovkrav om, at man skal bruge hjelm, når man kører på motorcykel. Tidligere har man kunne få en lægeerklæring, som gjorde, at man kunne blive undtaget for det her lovkrav, og dermed kunne køre uden hjelm. Men fra sommeren 2019 er det ikke længere en mulighed, og derfor skal man i alle tilfælde køre med hjelm, når man kører på motorcykel. At køre uden hjelm bliver typisk straffet med en bøde på 1.500 kroner. Men da motorcyklisten har tidligere sager liggende, er det ikke kun det forhold, han straffes for.